skyde dyr? Jamen, det føles jo helt perfekt. Det føles jo godt, altså lige når du skyder. Den følelse, du får i kroppen, det er helt godt. Det er sikkert. Hvilke dyr har du skudt? Jamen, jeg har jo skudt Kaspers mor. Jeg har skudt en giraf. Jeg har skudt en hjort. Jeg har skudt en løve. Jeg har skudt en fasan. Hvor mange dyr har du skudt? 27. Hvor mange er slagsen? Altså, jeg har jo skudt Kaspers mor. Hun gælder jo som for 20, så det kan du allerede regne ud der, hvor mange jeg har skudt. Hvor meget sælger tingene for? Altså, Kaspers mor, det er jo kun en krone værd, så... Men ellers, altså... Sådan nogle elefanthorn der. Stødtænder. Stødtænder. Altså, stødtænder er jo... Altså, du kommer bare... Jeg dræber dem selvfølgelig ikke. Det kan jeg jo ikke med et lille luftgevær. Men jeg kommer jo over med sådan en sav, og så siger du... Og så tager jeg de der stødtænder der, og så kan jeg jo sælge dem til japanerne for cirka 3 millioner. Et stykke. Overvejer du at gå til vands ved at dræbe hajer? Jeg vil jo ikke dræbe hajer, det er jo synd for dem. Jeg vil bare skære deres finner af, og så tage finderne. Og sende dem ud i havet, eller hvad? Ja, sæt hajerne ud i havet igen. De kan jo svømme løs videre. Jeg skal bare have finderne. Vi skal takke herfra.